Det var vel nok en dejlig første, at Lille Olsen havde der. Det er vist første gang i Lille Olsens lange liv, at han har fejret 50 års fødselsdag. Det bliver nok også sidste gang. Vi begyndte om torsdagen for at være i stemning til at skulle holde som lørdag. Og Olsen han blev efterhånden så glad, så han ikke kunne køre på cykel hjem om fredagen. Han trak cykel det halve vejen, og så blev han noteret, fordi han ikke havde lygte på. Så noget pjat. Så sagde Olsen, at han var slet ikke på cykel, men stod hjemme i garagen. Så blev betjenten fornærmet og ville ringe efter politibilen, så noget pjat. Det er jo sgu også noget at blive fornærmet over, når man er ude for at mure sig. Men så sagde Olsen, at nej, så skulle det være en stor vogn, for så ville han have cyklen på taget. Det kan jeg godt grine. Vi var 37 til bords. Det vil sige, da vi fik taget rigtig hjem, så var vi kun 13, uheldigvis. Når heldigvis lå nogen under bordet, så der gjorde jeg ikke noget. Vi fik andet steg ved ryghul, og Olsen han skulle skære for. Men så smuttede han og røg lige ned i skødet på fru Olsen med gaflen i låret. Hvor blev hun gal? Det er jo også noget, de er gal for, når man er ude for mors. Senere så viste det sig, at anden var en ganske almindelig kanin. Bæren havde taget fejl, da han tog den ud af ovnen. Så kom dem, der havde fået anden, og gjorde røvlover ved at ætte deres kanin. Det er jo også noget at gøre røvlover, når man er ude for mors. Ja, jeg havde købt en sang til 25 øre for 30 eksemplarer. Den sang vi ved gaflen, det gjorde mægtig lykke. Der var tre forskellige slags. Der var en på melodien, Kong Christian stod ved højen mas. Og så var der en på melodien, Slummer og sødt i Slesvigs jord. Og så var der en på melodien, Højt fra træets grønne top. Det lød af helvede til. Vi sang dem alle sammen på samme tid. Ja, viseværden, han kom op flere gange og gjorde vrøvler, og han kunne ikke sove. Så noget pjat, vi kunne heller ikke sove. Vi var ude for mor, så holdt jeg en tale for fødselsdagsbarnet, mens de andre gyngede i gardinerne. Men da jeg så slutter ud med hånden på at råbe hurra, så kom til at vælte akvariet med alle guldfiskene ned i klaveret. Sammen med en rød Aalborg. Så foreslog Olsen, at vi skulle sætte os op på klaveret og fiske. Men så sagde jeg, at den eneste, der så fik video fra Olsen, for hun er overbydet. Så blev hun så gal, så hun ikke ville hakke vidt i kaffen. Det var sgu også noget at blive galt for, når man er ude for at morse. Så fik vi noget, der hed flyverskjus, og så ikke noget sprøjt, men vi drak det selvfølgelig, det er klart. Og så foreslog Olsen, at vi skulle lege pantelej. En af os skulle gense, og så skulle de andre gætte, hvem det var. Det er helt hul i hovedet, altså. Pludselig så forsvandt Olsen og min kone. Hvor blev man Olsen galt? Det er sgu også noget at blive galt for, når man er ude for at morse. En halv time siden, så kom de frit frem af dem selv. Jeg havde bare været nede og trække cigaretter i automaten, sagde de. Herregud, det var jo hans fødselsdag, ikke sandt? Men så tog fru Olsen en krukke af Bornholms stentøj og bedøvede ham. Og hvis han ikke havde fået hovedsyn og var gået til kors, så har vi jo et fødselsdag endnu. Ja, for når man endelig er ude, så er man sgu ude for at morse.